Hvad så YouTube? I dag der er vi med den her FIFA 15 video. Jeg ved godt, den bliver lang, men stadigvæk. Det her det var sådan en lille trick, vi lige kom til at lave, så... Start nu. Og vi siger... Destruction. Jeg kan ikke finde ud af det her. Fuck det. Okay, det her det må man nu. Den kommer, prøv at se. Det er mig, der kommer løbende der. Det er faktisk mig, der vælter os. Du skal også vise dem, når jeg scorer. Og så fandt vi lige ud af noget sjovt her. Nip, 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 nip. Og nu kommer Mortens mål. Han troede. Ja, men man kan ikke se det på skærmen. Fejt. Jeg skal lige hurtigt. Så. Kan man ikke mindst se det. Nu. Så er det der. Okay, så her er hele faktisk, hvad der rigtig skete. Der sker det. Han kommer løbende. Bum. Vælter mig. Han er mega vild, og han scorer. Det var det, YouTube. Ses en anden gang, siger